Hallo, hallo, Pilo, Kilo, Schlo. Vorrei fare un sirebe bis pillele pe bestie. Som sis penstrums. Og der er en dum flue på en tastatur. Oh ja, vi vil bare sige. Let's start the adventure. Den første video, vi har. Og ja. Vi vil starte godt ud. Nej, ikke den første. Tredje video. Ja. Jeg startede lige ud lige før. Bare lige med det her. Så ja. Nu lige lige med det. Men ja. Fordi jeg lige lavede en video før, men så havde jeg sat lyd på. Og det havde jeg, når det skal. Så ja. Det. Vi kommer til at lave op til 1-5 i dag. Og ja, næste gang så laver vi op til 2. Og næste gang så er der 5. Vi laver 5 hver gang. 5 hver gang. Fordi sidste gang, der lavede jeg kun 10. Oh my god, hvor meget. Okay, så ja, så. Hvad er det til zombies, der kommer der? Fire wave! Og så kommer der bare til zombies. Ja. Oh yes, jeg fik en sunflower. Nej, jeg vil skrue lyden lidt mere op. Jeg kan ikke høre noget som helst. Du mand, jeg hedder det her. Nej, jeg havde ikke spillet, men jeg hedder det. Jeg glemmer skruer. Du er godt nok tydeligt, at det kommer lidt mere kross. Okay, der er slet ikke noget musik på. Det skal komme. Wow, der er meget lyd på, selvom jeg bare har skruet. Næsten ikke nok. Der kommer nok et rap. Åh, det går. Åh, det går ondt. Åh, min ryg. Åh, jeg lige stod op, by the way. Så ja, jeg har lidt ondt i ryggen. Åh, nu knækker min. Åh, nu knækker min. Nak. Hvad er der galt med den? Har jeg stået rundt, men. Det må jeg næsten have. Fuck. Men ja. Fik mig til at spille. Meget af det her. Men Lucas. Hvad? Nå. Men Luki. Hvad gør du ved at nu har du klaret det hele. Hvad gør du så? Spiller du videre på Planet Samus 2? Det har jeg nemlig ikke købt nu. Det får købt, når jeg har klaret det her. Så ja. Det kommer først. Det kommer ud til at spille efter det her. Men. Det er jeg sikkert. Sikker, altså. Det er fra den tøjne her. Det må næsten være, hvis det ikke hører efter. Ja, alle fra et andet land, der hører en YouTuber fra et andet land. De hører ikke efter. De kigger bare på, hvad han laver. Det elsker jeg. Det gør jeg altid. Og min Minecraft, det kommer jeg nok til. Jeg kommer nok til at lidt senere lave sådan en intro med plan, hvis som sådan. Og ja, jeg kommer til at lave en Minecraft. Det er den her program. Jeg har fundet på noget. Ja. Eventyr til vennerne med, for nu tager slet kommande sted. Med Luki Buki og Buki hunden. Så kom nu med og glæder dig til eventyr. Og så siger min ligesom den der eventyrsang, bare at det er ligesom mig, der er fem, og så har jeg en hund. Det ved du ikke, men det hedder det ikke. Det er godt nok. Flot. Den der, skulle lige tage din sol, og så kom den der. Nå. Det var alt det. Farvel. Lad os se. Hvis vi tager sådan en. Min ben klør forresten der, for jeg selv der. Og nu klør min. Oh, jeg har en lille historie. Og altså, vi kan lige tale, mens vi er heroppe. Så kan vi lige tale om noget, der skete. Jeg har lige været i Sjælland. Fordi det er sommerferie. Lige. Og der, derovre der sov. Undskyld,
Ist so wie auch William, in Feders Trachut. Viele Hüde. Olives, Piafias. Oh ja. Ach, ein Meter. Okay, das ist gut. Ja. Elende Meter. Elende Meter. Ich bin zwei. Bitte. Wenn ihr so cool werden. Oh ja, so was geht so. Wie guck so. Så skete der lidt ind i netten. Der kom en webs, så er selvfølgelig, der kom en webs uden for os. Der kom en webs og en nuk. De der der brød til den udstrøms. Og ja, så kom den der webs der. Den stak mig lige præcis på næsen. Og så stak den mig lige i panden, lige på benet og lige på armen. Og så kom den nuk lige og stak mig to steder på armen. Og ja, så var det, at den der webs, der var den, der skulle stikke mig der. Nej, den stak. Bilen stak mig for fem gange. Den stak mig også lige under min mund. Ej, nej, det kan ikke. Den skulle til at stikke mig. Så, den skulle til at stikke mig, og ja, den der webs, ja, nogle gange så klør webs for mig. Og ja, så skulle jeg jo klø mig, og jeg gider ikke til at gøre det der. Bare lige, det er mega dumt. Så lige fingrene op, og lige klør lige under munden, det er mega dårligt. Men det skal heller bare til fortænderne, og så bare klø. Og så sker det. Så sker det for fanden. Den vips, den skulle til at stikke mig lige under munden. Og så klød det selvfølgelig. Så gør jeg det der med fortænderne. Og så fik jeg vipsen i munden for sig selv. Og så ved du, hvad der sker. Så spyttede jeg den simpelthen ud, som røg op i min fætter. Men han blev ikke stukket, fordi den vipsen er simpelthen død. Skak død. Og så kom den nuk selvfølgelig. Der stak mig. Ja, så bare min fætter den. Ved du, at han kom til at lægge sig oven på den, fordi at han lige... Han lå ikke godt, og den var lidt den var på en fortov. Det var så lidt sådan. Det var lidt... Pretty weird, man. Det var det. Danke. Danke schön. Ja. Rask på den, så jeg tror jeg lige, jeg tager et achievement. Hvad? Min flash. Hvad? Det er nice. Ikke min stash. Den her bane, den er færdig. Den er færdig. Ja. Så så vil vi lukke den af. Stop. Til at lukke den af. Stop. Åh, oh, jeg har skrevet en hurtig på der. Så hurtigt jeg kan skrive. Ej, jeg ramte det der på tastaturen. Ej, nej, nu. Så, nu skriver jeg det. Nej, jeg ramte jøjet ikke. Jeg skrev. Du fash. Nu skriver jeg det. Yes, man, du kan skrive på hurtigt. Ah, blabut. Jamen, blabut. Atjo. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. I think about it, everybody in. Spread my wings and fly away. I believe I can. Det er sådan, det er jo en her. Nu kan vi se. Sådan sygt. Ja. Ja. Lad os lige få en video. Funny Romans 3. Funny Moments 3. Funny video, og du laver If Animals Plays Minecraft, mine øjne er søn under. Jeg ved jeg ikke, når jeg tager sådan en streg, jeg kan lave. Så laver sådan her. Hestet. Gå lidt blot for jer. Jeg skal lige betale. Hvad så? Ja. Hvor er det?
Ali não me bando. Se ele for um efeito com pão, com pão, beleza. Gente! Gente! Gente, eu não. Gente, eu não me bando. Não. Não, eu não me bando. Bowling. Det kommer jeg til at tænke på de gamle dage, hvor der stod der bowlede som mærkelig vand. Okay, jeg fortæller lige en bowling historie. Det var en gang, hvor jeg var til bowling. Ja, fredag. Nej, skolen. Og ja, så var det der skete. Jeg havde de der bomber på. Jeg var ikke særlig god til bowling. Men, så fik jeg dem på. Hvad sker der så? Jeg får den lige over banden, den prøver jeg lige ned. I hvad nu det hedder, hullet ting. Den var anden. Men ryger jeg ikke ind med kejler, men rammer ikke. Gej, gej. Og dem. Så ryger jeg lige ned i hullet. Bum, farvel. Yes, peace, kejle. Ja, det var mega dårligt, mand. Helt holdt, det gør jeg bare. Ja, det var faktisk sjovt, mand. Jeg elsker, at man får en træning. Altså, hvor er den sjovt gode mod? Nej, jeg var sådan, det er sjovt, så. Den er sjovt. Så, det gør jeg ikke. Jeg mødte en YouTuber i forhold. Og det var nice. Jeg mødte. SHR. Sammen som Robin. Det er på YouTube. Kom tak så. Det er nice. Det er mega rigtigt, at de mødte dem, jeg skal se også. Det var så straf med. Jeg fik sådan en fornemmelse. Det er nice. Bum, bum. Nej. Sidder kan jeg se, at jeg er dårlig på. Hey, hvorfor laver vi den sådan? Lov til. Jeg vil lige få sådan en eksplosiv sol op i det. Mega fun. Ja. Vi skal til at sige bye bye. Nu kommer en af mine venner. Ja. Jeg vil bare sige. Jeg vil bare sige. See you later. Alligators.